Morten, du er ny assistenttræner her i AGF. Du har skrevet en 2-årig aftale. Hvordan er det at være her? Det er fantastisk. Jeg er rigtig glad og stolt, og glæder mig til at blive en del af holdet og klubben og byen og den stemning, der er. Så det er dejligt. Nu kender vi dig som spiller. De fleste gør i hvert fald. Lidt en hardhitter inde på banen. Hvad kan vi forvente af dig som assistenttræner? Også en hardhitter i forhold til krav og så videre, men også har jeg brugt en del år på at uddanne mig som træner. Så der er jo selvfølgelig de åbenlyse ting, der ligger først. Det er det der med at gå til den og kæmpe for holdet og for byen, men selvfølgelig også alle nuancerne i forhold til at kunne sætte spillet eksempelvis og lave en god effektiv angrebsopbygning. Det kommer til at være rigtig godt. Det er Morten er utrolig fagligt stærk og ja, er imponeret både mig og PC i samtalerne vi har haft og så det er for os har været en meget meget klar kandidat som vi har været heldige at kunne få ind. Nu er det jo en gruppe der er, kan man sige, fasttømret. Nu er Ruben jo i hvert fald ude. Men med Morten og med hans erfaring fra Superligaen og den trænertilgang, han har, hvad håber du så, han kan bidrage med? Jamen, han kan bidrage med vores parathed stort set i specielt på, når vi har bolden. Vi har lige set nu en pasningsøvelse, hvor der var flere spillere, der ikke lige helt var og kom hjem fra stranden endnu. Og den parathed, den skal vi have op, og det gælder i træning, og det for at vi kan være klar til kamp, så det var stort allerede i dag, hvad han kan bidrage med. Den erfaring, du åbenlyst besidder og kan drage ind i forhold til din trænerrolle nu her, hvad er det, du håber i den gerning, at du kan bidrage med til AGF? Jamen, jeg håber på, hvad kan man sige, den offensive del, at prøve at strukturere det lidt mere. Og det er jo vigtigt for mig at sige, at der er rigtig mange ting, der har fungeret rigtig, rigtig godt for AGF. Så det der ting med at bygge på det eksisterende, og så prøve ligesom alle andre steder også at udvikle på tingene.